Hvad med Oliver? Det er lidt svært. Det er som om at spille smart. Hun skulle da være straf nok, hun er død. Det er der fandt hende. Ja, så har jeg været kærester med din mor engang. Du skal holde styr på alt dem, hun har været sammen med, så... Det er fra Dianas mobil. Kalle Koskinen, kender du? Det er måske forklaringen på, hvorfor vi pludselig har 80% ren kokain i gaderne. Nordskov. Snigpremiere hver uge på TV2 Play.